bare stadig for at køre på cykel, så jeg ville have været ked af, at jeg skulle stoppe. Jeg kan se, Jesper, han kommer til at vinde cykelløb igen. Han er en dreng, som rigtig gerne vil det, og som stråler og glæde over at komme til at køre om sejrene i cykelløbene. Jeg tror, han både som menneske vil udvikle sig og beholde som leder, og så tror jeg, han vil være et kæmpe aktiv for holdet i vores videre rejse på at blive professionel cykler igen. Jeg har altid mest været vant til, at jeg har været hjælperytteren for den store kaptajn. Det har jeg været de fleste år, jeg har kørt som professionel. Og nu får jeg lov til at komme til at træde ned, og så forhåbentlig selv også kan komme til at være kaptajnen og køre efter mine egne chancer. Mere end hvad jeg har været vant til. Jeg har haft et løb indimellem som professionel, hvor jeg har kørt mine egne chancer, men det har også været lidt mindre løb. Så og de lidt mindre løber, jeg har fået lov at køre min chance i, det kommer til at være nogle af vores store løb. Så det kommer til at være lidt nogle af de løb, jeg gerne vil satse på og se, om jeg kan gøre det godt i.